Så ikke kun pasta, spis noget kød også, ikke? Skal. Mm. Mor, hvem er verdens rigeste mand? Det må være Bill Gates, tror jeg. Ikke? Ja. Ham, der har opfundet alle computere i verden. Ja, han har mange ben. Hvem er Thomas Eje? Jo, jeg tror også, Thomas Eje har en del. Men faktisk tror jeg, at ham med Preben Christensen, han har flere penge. Jo. Specielt efter det amerikanske eventyr der. Ja, lige præcis. Hvor kender du Thomas Eje fra? Vi venner på Facebook. Jamen, hvorfor giver de så ikke bare 60 millioner til Afrika? Thomas og Preben? Altså, det gør de da sikkert også. Ah, ikke 60. Men altså, de giver da sikkert en pæn klatskilling i nyheden af. Jeg tror bare ikke, de går og plapper op om det. Hvor mange penge skal Afrika have, før de ikke er fattige længere? Det tror jeg ikke, man sådan kan sige. Det kan man godt. 100 milliarder. Er det rigtigt? Ja. Eller det er plus minus. Det ligger i det lav. Det kommer an på, hvordan du stiller matematikken op. Hvilken matematik? Den kunne jeg godt gå ind i, skat. Det gider jeg ikke. Nu holder vi lige en lille talepause, ikke også? Og spis min gris, i morgen skal du slagtes.